Velkommen. Der er ikke noget af det her, der er skide indviklet. Og hvis der er noget, der er indviklet, så spring det endelig over. Fordi det, der drejer sig om, det er hovedtrækkene. Her kommer der et billede, som var udsendt fra Videnscenter for Arbejdsmiljø. Og det viser sig faktisk, at hudsygdommene er et overordentligt vigtigt område i forbindelse med anerkendte erhvervsbetingede sygdomme. Vi er helt op på 38%, så det er jo derfor, at det her område er ekstremt vigtigt. Jeg vil indgå en række ting, og det vil systematisk gå på. Vi vil se lidt på strukturen, og vi vil se lidt på de vigtigste hudsygdomme, og så vil vi gå over til at gå lidt i detaljer med dem. Hudirritation, ætsninger, akne, selvom det ikke er særlig interessant, så er det historisk interessant. Og så har vi type 4 allergierne. Det er det, vi kalder det vi normalt forstår ved kontaktallergier. Vi har også en anden type kontaktallergier, type 1 allergierne. Og så vil vi snakke om, hvordan kan vi teste det her i mennesker. Og til sidst så vil vi have et billede af de her test, hvordan forventer jeg, at fremtiden vil komme til at se. Og så har vi hudpåvirkning eller hudeksponering, og hvordan måler man, og eksempel på, hvordan måler man penetrering gennem huden. Huden er et kæmpe organ. Det er faktisk det største organ. Det vejer 4 kg. Hos en mand, der er sådan knap 2 meter høj, eller 1,90 meter høj, og den har en areal på cirka 2 kvadratmeter. Huden er opdelt i 3 hovedlag. Det, der hedder epidermis, dermis og subcutis. Epidermis, det er altså også overhuden på dansk. Dermis, det er det, der hedder læderhuden. Og subcutis, det er underhuden på dansk. Og hvorfor hedder det læderhuden på dansk? Jo, det gør det, for hernede har vi alle de strukturelementer, kollagen og fibre, som sørger for, at huden er stærk. Man kan sige, det er grisedelen af huden, når vi i gamle dage havde lædersko. Og herop har vi epidermis, eller overhuden, og det dannes fra et cellelag, der ligger her. Vi har, vi har svedkirtler, og vi har talgkirtler, og vi har hår. Og hernede i underhuden har vi fedtkirtler, sådan at vi har et isoleringslag. Nu går vi over på at se til epidermis. Og den dannes ned fra de celler hernede, der hedder stratum basalum. Og hastigheden, hvormed de her celler vokser op og bliver til nogle flade, vi kan kalde dem mursten heroppe på toppen, stratum corneum eller hundlaget, det er cirka 20 dage normalt. Men de her celler kan dele sig, hvis de bliver udsat for noget, man kan kalde signalstoffer, for eksempel hvis det kommer en betændelsesreaktion i huden. De ændrer karakterer heroppe igennem cellerne, og heroppe ved det, der hedder stratum granulosum, der har man granula, det er jo korn. Og her har vi en hel masse lipider. Og de lipider, de kommer op og lægger sig, når den der cellekerne bliver smidt ud, så vokser de heroppe eller går op til laget her, så er der en hel masse fedtstoffer heroppe, der bygges ind i stratum cornum, som jo har et keratinlag, men også en hel masse lipider. Og det er vigtigt at forstå det her, fordi hvis vi affedter huden, så bliver det her skørt og hårdt, så derfor er det vigtigt. Det er ligesom når I smører jeres sko derhjemme, de gamle lædersko, så er det vigtigt, at de får en gang, skokrem. Og det er jo fedt for at gøre det glat og smidigt og holde den her i god stand, så vi har 2 skader på det her lag, nemlig hvis vi skader proteinerne, eller hvis vi fjerner lipiderne. Stratum corneum, det er en barriere. Det er en fysisk barriere mod ting udefra. Den hindrer gennemtrængning af kemiske stoffer, og den hindrer gennemtrængning af mikroorganismer, og den giver altså også et strukturelement. Det vi skal se på af sygdomme, det er dem, der er markeret med rødt.
Og der har vi her den irritative kontaktdermatitis, og irritation er en reversibel proces. Det er en direkte toksisk effekt på cellerne og på huden. Hvis det stiger til en irreversibel proces, så snakker vi om acne. Og akne, det er en helt anden type alger. Jeg har jo set folk med akne eller bumser, men dem kan man altså også godt få i forbindelse med arbejdsmiljø. Så har vi fototoksiske reaktioner. Det er altså en irritation, men det kræver samtidig tilstedeværelse af lys. Det vil vi ikke snakke om. Så har vi den allergiske kontakt, dermatitis, af type 4-reaktionen, og det er den, som I typisk kender fra nikkelallergi og kromallergi. Så har vi fotoallergiske reaktioner. Igen kræves det af kemisk stof, men samtidig skal det være lys. Dem springer vi også over. Så har vi urtikaria, eller type 1-allergisk kontakt, dermatitis, og dem vil vi også se på. Hudcancer og infektioner vil vi ikke se på. For at få et lille billede af, hvor hyppige er de her i forhold til de her irritationer og allergier, der har Claus Ejner Andersen, som nu er professor over i Odense, i 2000 opgjort, hvem der fik, erstatning fra arbejdsskaderegisteret eller arbejdsskadestyrelsen. Og her havde han altså opgjort i 2000, der var det 431. Og her har vi så procentfordelingen. Vi har allergisk kontakt, dermatitis, altså den typiske, 30%, men de er ikke alle sammen inkluderet, for hernede har vi også nogen, der både har allergi, men de har også irritation. Så de har altså begge dele. Så har vi nikkelallergierne, dem har han trukket ud hernede, så hvis vi lader nikkelallergierne herovre, så havde vi 37%, og hvis vi har irritationsbetinget dermatitis eller hud, itis, det er endelsen, den betyder normalt en inflammation eller betændelse. Så vi kan se, at de allergiske reaktioner her og de irritative, de er groft taget lige store. Så har vi det, vi kalder atopisk dermatitis, dem vil vi se på sidst, de udgør ca. 10%. Det her billede har nogle af jer set før. Det var sådan, at det er struktureret på den måde, at den første oversigtsartikel gav nogle introduktionsbilleder, og så er det meningen, at de bliver uddybet i det her foredrag. Og det, der var karakteristisk, her har vi stratum corneum, altså vores murstenslag, og her har vi det cellelag, der giver anledning til cellerne, som vokser op gennem det her og bliver til dette lag. Vi kan skade stratum corneum på mange forskellige måder, men det, der er interessant, vi kan for eksempel have, hvad hedder det, solskoldning. Vi kan have, det, der er interessant for os, er, at de stoffer, der normalt skader stratum corneum, det er vores overfladeaktive stoffer, dem vi har i forbindelse med rengøring for eksempel. Opløsningsmidler, de her to fjerner fedtstofferne i stratum corneum. Så har vi dem, der skader proteinerne også. Det er syre, det er baser og det er oxiderende stoffer. Og når vi nu har fået skadet det her lag, så trænger det en hel masse ind her, og så får vi en reaktion. Vi får kløe, og vi får betændelse. Hvad er betændelse? Betændelse er blot et klinisk billede. Og det kendte romerne allerede. De kaldte kalorubber, dolor, tumor og funktionalis. Funktionalis, det betød, at man kunne faktisk ikke bruge hænderne, hvis det nu var på hænderne. Fordi det gjorde smadder ondt, det gav smerter. Og tumor, det betød, at huden var ødematøs og svulmet, og rubber, den var rød, og den var varm. Om noget svulmer og bliver rød, det skal vi se, for de to elementer er pillet ud i den toksikologiske testning, når man skal måle på hudirritationsevner af forskellige stoffer. Og hvis det her det er skadet, så får vi en ond cirkel, og så bliver det bare meget værre. Så har vi, hvad er så mekanisme bag det her? Ja, det er direkte, det er ekstern påvirkning, og den inducerer betændelse. Og det er på grund af hvad hedder, en direkte toksisk effekt. Og den her direkte toksiske effekt, den giver anledning til, at hudens celler giver sig til at udsende signalstoffer. Og de her signalstoffer, de tiltrækker det, man kan kalde inflammatoriske celler,
altså de celler, der giver vores betændelse. Det kan være T-lymfocytter, B-lymfocytter, neutrofiler og andre immunceller. Hvad er det her? Det er altså en toksisk reaktion. Og den her attraktion, det er det, man kalder celler fra det medfødte immunsystem. Prøv at tænke, sådan nogle som fluerne, de har overlevet i millioner af år. De klarer sig særdeles godt. Fluerne har kun det medfødte immunsystem. Så det her system skal vi ikke kimse af. Det er rigtig godt til at løse rigtig mange af de problemer, vi har, når vi får hudskader, altså og en direkte skade på huden. Ja, hvad var det så? Det var vådt arbejde, det var overfladeaktive stoffer, det var kølesmørmidler. Hvad er kølesmørmidler for dem, der ikke ved, hvad det er? I gamle dage, når man så sådan en VVS-mand, så havde han måske et stort vandrør af jern, og så havde han sådan en stor tvinge, og så skulle han jo dreje det her, nogle gevind i det her jern, og der brugte han noget olie, smørolie, for at værktøjet ikke skulle sidde fast. Det bliver jo varmt, og så havde man også noget til at køle. Det var typisk vand. Og de her ting gav også meget ofte anledning til hudreaktioner. Så har vi de organiske opløsningsmidler, og vi har levnedsmidler og andre allergener. Det vil vi se på senere. Se, hvis vi får rigtig meget irritation, så meget irritation, at hudens celler dør, så kalder vi det en ætsning. Og her har vi et eksempel på en ætsning ved en person, der har ligget med sine knæ nede i vådt cement. Vådt cement er ekstremt basisk. Det har en pH på ca. 13. Så det opløser og ødelægger hudens celler. Og sådan nogle ætsninger der kan nogle gange være så slemme, som man er nødt til at have en hudtransplantation over til det her sted. Man skal klire alt det døde væv væk, og så har man det. Så skal man have det repareret. Her har vi en af de mest forbandede stoffer, man kan tænke sig. Vi møder dem heldigvis ikke så meget i vores hverdag mere. I gamle dage, og det betyder ikke mere end 30-40 år siden, der kunne man få her har vi flussyre, der kunne man få natriumfluorider i sådan en lille tube til at fjerne rust fra tøj. Det er skide godt til det. Men jeg har været udsat for tilfælde, hvor folk har brugt sådan noget 1% natriumfluorid til at fjerne rust fra en cykel. Det var ikke skide godt, kan jeg bare sige. Bare 1%. Og det var natriumfluorid. Men flussyre er en svag syre, så den snupper en proton fra vandet, og så får man flussyre, og det trænger ekstra, det er ret lipofilt, så det trænger dybt ind i vævet, som det slår ihjel. Og hvorfor gør det det? Jo, fordi natriumfluorid fælder calciumionerne inde i cellerne til calciumfluorid. Det er ekstremt tungt opløsning. Og jeg skulle ellers hilse, de fleste siger jo, jamen kalktabletter, det er sådan noget, vi giver folk, der skal have placebo, eller der skal have medicin. Det er da ikke særlig farligt. Men I kan tro, calcium inde i vores celler er ekstremt velreguleret, og det er en overordentlig farligt, hvis der kommer bare den mindste skade i den balance, så er det næsten 100% sikkert, at cellerne dør. Så vi har vand, vi kan have vand i fluorid, men vi har også flussyre et andet sted. Det har vi på raffinaderierne. Fordi vandfrit flussyre bliver brugt til at krakke jordolie til diesel og benzin. Og der er eksempler på, at sådan et anlæg, der lige pludselig er kommet af en læk, eller hvor folk er blevet oversprøjtet, og de er måske blevet skyllet inden for, lad os sige, de har fået en tredjedel af kroppen oversprøjtet, og de er så blevet skyllet inden for 30 sekunder. Der var ikke noget at gøre. De døde. De dør bare. Så hurtigt går det. Så vandfrit flussyre er noget, man virkelig skal passe af helvedes godt på. Akne eller bumser, som vi kendte det fra pubertetsalderen, hvor vi har betændelse i hvad hedder det, hårsækken her, og vi har bumserne her, og vi har hudormene her, og så har vi en person, der herover har også. I kan se, hvordan hans ansigt er fuldstændig arret. Og hvor kendte vi det fra? Jo, det kendte vi fra kølesmørmidler. Vi kendte det fra tjære og bag. Og kloakne, det var et andet eksempel, som kom. Det havde man især
under 2. verdenskrig i skibsbygningsindustrien til krigsskibe, fordi man brugte klorerede karboner, altså paraffin eller hvad hedder det, naftalin, til at isolere med. Det kunne ikke brænde, så man brugte det som isoleringsmidler i krigsskibe. Og her har vi en person, der har fået rigtig, rigtig meget akne. Det er Viktor Yukushenko, han var Ukraines præsident i perioden 2005-10. Er nogen, der har et bud på, hvorfor han fik sådan en allerhelvedes reaktion? Han så normalt ud før. Jeg troede, han fik gift. Ja, han fik gift. Den russiske KGB gav ham dioxin. Ja, og Viktor Yukushenkos blod har man så kunne sige, det er en af de steder, hvor man har kunne lave toksikokinetik på dioxin. Man har simpelthen fuldt eliminationen af, hvad hedder det, af dioxin fra blodet fra Viktor Yukushenko. Og russerne påstod energisk, de har aldrig gjort noget. Det var løgn, det var Vesten, der svindlede og bedrog det hele, ikke også? Ikke? Men det er jo ligesom de der grønne mænd, der er inde i Ukraine, ikke også? De har aldrig været der, ikke også? Ikke? Så det er ikke så meget nyt under solen på den pand. Men det er mest historisk og ligesom en sjov ting. Hvad er det med det der dioxin, siden han forbundet? Så hvad er det, der i dioxinen, der gør, at han... Det er selve dioxinen, der gør, at han får klor akne. Men det bliver klor på dioxinen? Ja, det er dioxin. Altså, ja, dioxin, det er jo sådan, tog man sen kærning af fire klor herude, og så er den ring imellem med noget oxo imellem. Så det er en af de eksempler på stoffer, der giver klor akne. Så skal vi lige over, nu har vi været igennem den irritative hudreaktion. Nu skal vi lige over have et minimum indsigt i immunologi. Fordi vi skal ligesom forstå hudallergierne. Vi har to typer hudallergier, type 4 og type 1. Se, det der sker, det er, at der kommer et allergen ind uden for huden, og så har vi en celle, det hedder en antigen-præsenterende celle. Den, der ligger under huden, hedder en Langerhans-celle. Og den danner ligesom et fiskenet fuldstændig over hele jeres organisme, har vi et fiskenet liggende nede. Og den spiser så det her allergen, skærer det i små stykker og følger med den lokale med lymfen ned til den lokale lymfeknude. Her præsenterer den så stykker af det her allergen for en Th-hjælper-lymfocyt. Og Th-hjælper-lymfocyten kan gå i to retninger, afhængig af hvilke signalstoffer, der er nede i den lokale lymfeknude. Hvis det er IL-4 og IL-13, så kan det gå over og stimulere det, der hedder B-celler, og B-celler danner de forskellige antistoffer. Og hvis det er den her, så kan den danne IgE, immunoglobulin E. Og hvis den går den her retning herover med IL-12, ja, så får vi nogle cytotoksiske celler, og vi får også interferon gamma, og det er så dem, der giver type 4 allergi. Så kan man også sige, hvorfor i alverden har naturen opfundet sådan et system til at genere os? Ja, det er jo i for sig ikke, fordi den har opfundet for at genere os. Den har faktisk gjort det af bedste mening. IgE-antistoffer er vældig gode til at bekæmpe indvoldsorm. Så det er faktisk, det der sker her, når vi får høsnue, så tror organismen i virkeligheden, at den skal bekæmpe en indvoldsorm i princippet. Og det der sker, når den går den anden vej her rundt her, det er, at den tror organismen, at den skal bekæmpe intracellulære parasitter, for eksempel viruspartikler. Så de her systemer er det, man kan kalde det adaptive immunsystem. Men det tager en vis tid, før den proces går i gang. Altså i modsætning til den toksiske reaktion, vi snakkede om før, så kræver det altså mindst en uges tid, før det her system er kommet op at køre. Men når det er kommet op at køre, så fungerer det også. Så i modsætning til fluerne, så er vi så heldige, at vi også har det, der hedder det adaptive immunsystem. Igen. Det adaptive immunsystem giver os også store problemer nogle gange. Her har vi et eksempel på en nikkelallergi, og som jeg sagde sidste gang,
Man kan ikke sådan umiddelbart se, om det her det er en allergisk dermatit, eller det er en irritativ dermatit. Og hvad er der for nogle stoffer, som vi typisk giver allergisk type 4-reaktion? Ja, det er duftstoffer, det er konserveringsmidler, det er gummi, kemikalier, og det er epoxyresiner, det er akrylater, og det er medikamenter, det er hexavalent krom, og det er nikkel. Og hvis vi tænker og ser lige lidt på gummikemikalier, så kan man sige, hvad er det for nogle kemikalier i gummi? Jo, det er vulkaniseringskemikalierne. I gummi, der har vi to forskellige ting, det kan give allergi. Vi har vulkaniseringskemikalierne, men vi har også proteiner fra naturgummet. Og proteinerne giver anledning til en type 1-reaktion, som vi vil diskutere senere om. Epoxyresiner har været rigtig stærkt allergen, og der kan man sige, der har arbejdstilsynet i virkeligheden med deres epoxyregler gjort et kæmpe fremskridt, fordi den uddannelse folk har fået der gør, at vi har ikke nær så mange epoxy og for den sags skyld også isocyanate allergier, som giver astma, fordi folk er uddannet. Så uddannelse er et af de elementer, der er meget vigtige i forbindelse med prævention. Medikamenter, sådan et stof som penicillin, det må man overhovedet ikke smøre på huden. Det er pissehudallergent. Men det skal ikke så meget, når man spiser det. Mærkværdigt, ikke også? Nu skal jeg se, om jeg kan få den her på igen. Kromat, hvor havde vi det hen? Det havde vi typisk i cement tidligere. Hexavalent krom. Og der satte man så jern 2 på, så i dag har vi kromaten reduceret på grund af tilsætning af jern 2, der oxideres til jern 3, mens kromet reduceres. Så vi har igen fået en væsentlig nedsættelse af kromallergierne hos murer. Nikkel, det er meget ofte et smykkeproblem. Hvad sker der? De her stoffer her, de aktiverer ikke i sig selv immunsystemet, men de reagerer med proteiner, og det kalder man, de er det, man kalder haptener. Og det nye protein, det er jo et konglomerat af to ting, så tror organismen, at her er noget nyt og spændende, som vi skal bekæmpe. Det aktiverer det adaptive immunsystem, og så får vi det, når vi har aktiveret systemet, vi kalder en hudsensibilisering. Og næste gang, vi får en eksponering, så får vi en kontaktallergi, som består af nogle immunceller, der hedder T-celler, og det er det, vi kalder type 4-reaktionen. Det er også nødvendigt med et faresignal. Altså hvis ikke der er et faresignal, og det vil sige, at en irritativ dermatit giver anledning til en potensisreaktion, så tror organismen, her er noget, så tilkalder den også nogle af de her antigenpræsenterende celler, og så kører hele toget derudad. Normalt kan man ikke se forskel på en irritativ dermatit og en allergisk dermatit. Men man kan få et hint om det, for her er en person, der har fået en allergisk dermatit på grund af de spænder, der var i hendes korperbukser. Og hun har måske også det, måske også hendes lynlås. Så hvis hun har haft nikkelholdige knapper på der, så kan man ligesom få et hint om det her. Når man skal teste sådan noget, så rører man stofferne op i vaselin, og tidligere der lavede man det på en lap af bomuld, men nu har man sådan nogle små kamre af aluminium, de ser sådan ud herinde, går op, og så fylder man sin vaselinholdige stof ind i, og de skal så sættes på i en koncentration, der ikke giver anledning til hudirritation, for så kan man jo ikke se, om det her det er allergi, eller det er en eller det er en hudirritation. Og sådan noget som det her, det er meget kunst, om man finder sådan en reaktion. Her har vi et eksempel fra Nordamerika, som lige er publiceret i 2012, hvor de havde testet alle de her klinikker, de havde testet 3.676 patienter, og cirka halvdelen havde allergisk kontakt dermatitis. Af de 50%, der var de 40% ikke arbejdsbetingelse, og de 10% var arbejdsbetingelse. Og her har vi top 10 listen af de arbejdsbetingede allergener, de fandt på den i det her sted. Og der kan man sige, at epoxyresinerne, tioramerne, det og carbamat mix, det er både gummiacceleratorer og nogle pesticider,
og så har vi en nikkelsulfat. Det er bare det, man tester med. Det er altså for at se, om man har nikkelallergi. Krom og koboltklorid, det er også for at se, om man har koboltklorid. Og kaliumdichromat, det er for at se, om man har hexavalent kromallergi. Og tioglykolater anvendes af frisører. Når man skal sætte håret, så putter man tioglykolater i håret. Og der har vi sådan de der lange hårfibre, dem spalter man det, der hedder disulfidbroerne, ind i håret ved hjælp af tioglykolater, og så sætter man den rigtige form, og så oxiderer man det hele tilbage. Så man laver altså en smuk reaktion af tioglykolater oppe i håret. Fenylendiamin, den hører til farvestofferne, og formaldehyd, det er et konserveringsmiddel, og glutaraldehyd er et disinfektionsmiddel. Nu skal man ikke tro, at det er nemt nødvendigvis at detektere, hvad folk er allergisk overfor. Den måde, man normalt gør det på, hvis man er på en klinik, det er, at man simpelthen tager, hvad har de her mennesker været udsat for. Men det er ikke nødvendigvis nok. Nogle gange, så det bedste det er jo faktisk at teste med de har været udsat for. Så hvis de giver udslag, så har man jo en ledetråd. Hov, hvad var det? Hvad kan det være i det her? Men jeg vil give et eksempel på, hvor svært det kan være nogle gange. Min hustru har sad i mange år i BST og havde et eksempel på to VVS-folk. De lagde nye vandbeholdere ind i nogle boligkomplekser. Og den lodede de og satte de her vandbeholdere op, og de fik den mest bravende hud, den dermatitis, betændelse i huden. Den ene af dem, han sov om natten sådan her op, fordi han havde væskende sår på armene. De blev selvfølgelig henvist til den lokale arbejdsmedicinske klinik på stedet, og hvad gjorde de? De sendte den ene af dem her videre til en universitetsklinik. Og selveste professoren testede den ene, kunne ikke finde noget. Og min kone mente, at det kunne satme ikke være rigtigt, det her. Og hun sagde så til arbejdsmedicinsk lidt, I bliver nødt til at sige til professoren, at I skal teste en gang til. Det turde de sgu ikke, for sådan er systemet altså også, at man har hierarki inden for de forskellige områder. Så kom der overlægen på klinikken for øre, at der var to personer. Og så testede hun de her to personer. Og samtidig samlede min kone alle de data, hun overhovedet kunne få ind til sikkerhedsdatabladet. Og der var intet, der tydede på, hvorfor fanden skulle de få en hudallergi, de her to personer. Så viste det sig faktisk, at der var hydrazin i flusmidlet. Hydrazin er et karcinogenstof, det er et toksisk stof, og det må overhovedet ikke være sådan noget, og der var ikke en skid mærkning på det her. Og årsagen til det var, en person, der havde importeret det her flusmiddel, og hydrazin er ganske glimrende som flusmiddel. Men det er eddermukken her, når hver lort har fat i. Det er jo det, man bruger til efterbrændere på jetmotorer, når man så skal have det sidste spark, når de skal ud og kæmpe, så giver de den gang hydrazin, og så får den sådan en ekstra, ekstra skub i numsen, og så farer den altså afsted med fuld drøg. Og så hvis man finder sådan en kanister, de er kommet til at tabe over land, så skal man holde sig langt fra. Nå, men hvad havde konsekvensen været, at hvis de her to mennesker ikke var blevet diagnostiseret ordentligt? Det havde været, at de var blevet omskolet, og det havde kostet det danske samfund to udmærkede VVS'er arbejdsjob, og de var så kommet til at skulle lave noget andet i stedet for, forhåbentlig. Men det betyder virkelig meget, om man kan identificere sådan noget. Det her det er urtikaria eller nældefeber, som det hedder. Og så hæver huden sig, som I kan se heroppe. Den har hævet sig, og det er fordi, der er ødem inde i huden. Og hvad skyldes det her ødem? Ja, det skyldes, når det er kemisk betinget, IgE-antistoffer. Altså I så, at immunsystemet kunne danne antistoffer. Vi har mange forskellige typer antistoffer, men IgE er altså en af dem, og det er en af dem, der var beregnet til at bekæmpe for eksempel invasion. Og når vi så har antistoffer, så svømmer det jo rundt i blodet. Det er overalt i organismen. Og så møder det nogle celler, der hedder mastceller eller basofile celler. Og de har nogle receptorer på overfladen. Og de er, de på dem, de har en kæmpe affinitet
til de her IgE-antistoffer. Og IgE-antistoffer har en konstant del, så alle IgE-antistoffer, uanset om de er mod pollen, hunde, ged eller kat, så har de den samme konstant del. Det, der varierer, det er den variable del herovre. Og hvis vi har et allergen, og det krydsbinder de her to, så sker der en hel masse, og de sender en hel masse stoffer ud, og det kan give astmaanfald, det kan give høsnuer, og det kan give det, vi så før her, nældefeber eller urtikaria. I kender typisk en af mediatorer, det er histamin. Folk, der har høsnuer på grund af pollen, der vil pollenpartikler, de er ofte meget store, så de vil sætte sig i næsen. Og så vil der komme histaminfrigørelse, og de her folk, de nyser, de får røde øjne, og det klør som en i helvede. Og hvad bekæmper man det med? Det gør man med antihistaminer. Så I kender godt de her typer af reaktioner. Men det der humlen er, at de her antistoffer, de farer rundt i hele blodet og sætter sig på alle mastceller, uanset hvor de lander. Og reaktionen optræder der, hvor allergenet deponeres. Hvis det er pollenpartikler, der deponeres i næsen, så nyser I altså. Hvis det er nogen, der går længere ned i lungerne, så får de astmaanfald. Og hvis det er et levnedsmiddelallergen, så får de ondt i maven. Se, den her ting, det her kan man udnytte i en test, der hedder hudpriktesten. For det man gør, det er, at man laver opløsninger af de her allergener, og så lægger man en dråbe på huden. Og så har man sådan en lancet, den jager man ned gennem den her dråbe. Og her kan I se, det er formentlig HDM, det betyder House Dust Mite, og her står der cat og dog, og her står der grass. Og I kan se, her har vi fået sådan en vabledannelse på grund af den her reaktion. Så den her person er overfølsom over for husstøvmider og over for græs. Det er faktisk et vældig effektivt system, og der er faktisk mange praktiserende læger, der bruger det til at diagnostisere patienter. Man kan for eksempel, hvis det var tilfælde af en, der har arbejdet med forsøgsdyr, så kunne man bruge den her til at se, om personen er allergisk over for forsøgsdyr. For forsøgsdyr, det er noget af det, der er meget, meget allergen, altså det er støv, og det er de små lavmolekylære proteiner, der kommer ud i urinen. Så det kan også være, at man synes, at det der med at teste på mennesker, det kan man ikke så godt lide. Så kan man også lave det biokemisk. Og her har jeg sat det simple system op, man kan lave. Man har ligesom et lille fingerbøl. Og der har man en allergenopløsning. Den hælder man ned i det her fingerbøl. Og den her plastikfingerbøl, det adsorberer alle allergenerne. Så vasker man det hele, og så sidder der en hinde af allergener hele vejen rundt. Nu hælder man så plasmaet fra blodet, det vil sige den klare væske, man slynger alle de hvide og røde blodlegemer ned, og så hælder man det her ned. Og alle antistoffer mod det her allergen, det vil altså IgE, IgG, IgM, IgA osv., de vil sætte sig på de her allergener. Men se, vi var jo kun interesseret i IgE, så eksercisen består nu i, at vi skal have noget, der kan detektere den konstante del af det her. Så vi skal have et antistof, der er specifikt mod IgE, hvis det er det, vi vil måle. Vi skal have et antistof, der er specifikt mod IgG, hvis det er det, vi vil måle. Og så sætter man en markør på det her antistof. Det kan være et radioaktivt stof, og så kalder man det radioallergosorbent test. Så man kan altså sige, at der er proportionalitet mellem den her markør og mængden af IgE eller IgG, eller hvad det nu er. Hvis det er et enzym, man har sat på, så kan man få enzymet til at lave en enzymproces, og så kan man se, hvor meget har enzymet for eksempel spaltet af stof. Så på den måde, det er lidt mere indviklet, når man skal snakke om IgE, men det her, det er princippet i det. Hvad er det, man har? Hvad er det, man har, som er typisk, som giver anledning til urtikaria? Det er kæledyr derhjemme. Det er fødemidler, æg, kiwi, mælk og mango og peanuts.
Peanuts er faktisk rigtig allergene. Det er sådan, at i USA skal man mærke alt med, hvis der er peanuts i, fordi man har haft udsat for, at folk har fået et anafylaktisk chok og er død af det, og så kører ellers det rest i systemet derovre. Penicillin, cephalosporiner, og her har vi så planter, gummi. Gummi, proteinerne i gummilatex. Tidligere var det et stort problem i operationshandsker. Nu har man lært at rense gummiet op for latexproteiner, sådan at man ikke får så mange reaktioner. Nu kan man sige, at det her det var jo klinikken, det var testen i klinikken. Nu skal vi have det koblet over til de test, som man kan lave i toksikologien. Og hudirritationstesten den blev faktisk standardiseret af Drace i 1944, altså under 2. verdenskrig. Og så har vi allergisk kontaktdermatitis. Der har vi flere test. Vi har noget, der hedder Bühler-testen. Og Bühler-testen kom i 1965. Og Bühler-testen imiterede simpelthen den måde, man bliver eksponeret i hverdagslivet på. Man barberer en marsvin, og så applicerer man det her stof gentagende gange, og så på et eller andet tidspunkt, så lægger man en lap hernede på siden, og så ser man efter, om det har en allergisk reaktion. Guinea-pig maximization test kom omkring 70, og det var en videre udvikling, og det er en ret indviklet test. Men ideen er, at byttertesten er ikke særlig sensitiv. Guinea-pig maximization test, der tvang man immunsystemet i en beretning af en TH4-reaktion ved at indsprøjte varmedræbte mykobakterier. Og det var faktisk et kæmpe fremskridt, man fik den blev lavet af Magnusson Kliemann. Magnusson over fra Lund og Kliemann over fra USA. Og så har vi Local Lymph Node Assay, som jo nok er den, som vi kan sige, at de er også, den der er også en OECD Guideline Test, men blev OECD Guideline Test i 2002. Og vi vil se på, hvordan vi har kanintesten her, og vi vil se på den her test. Hvad er det, vi skal imitere ved hudirritation? Det er en akut reaktion. Det er en akut toksisk reaktion. Kaninen bliver barberet på ryggen. Man lægger en forbinding på og hælder 0,5 ml væske eller 0,5 gram. Fast stof på, så lægger man en forbinding over, den får lov at ligge i 4 timer, og så scorer man efter 60, 24, 48 og 72 timer senere. Læg mærke til, at det her det er en akut test. Det er fordi, det er en akut toksisk reaktion. Og når man så skal score dyret, så ser man på den røde farve, og man ser på ødemet. Læg mærke til, at det var to af de elementer, det var i inflammationen. Og hvis der ikke er noget, så får de 0 begge steder. Og hvis den får et tal her, ja, så kan den få et total der. Og så lægger man et og to sammen, sådan at den samlede score, det er scoren for hudrødme og scoren for ødem. Og så har man forskellige klassifikationssystemer. Og jeg er temmelig sikker på, at der er et nyere klassifikationssystem end det, jeg har taget her. Men jeg er sikker på, at REACH-reguleringen har et klassifikationssystem. Altså hvis den er 0, så er der selvfølgelig ingen irritation, og hvis den har scoren under eller lige med 0,5, så er den negligerbar, og hvis den har i det her interval, så er den mild, og i det her moderat og højere, så er det kraftigt irriterende. Så vi kan altså score de her stoffer, og det bliver så koblet til mærkningen også. Den lokale lymfeknude test, det er den, man i dag anser for den det er den, man anvender mest, fordi man det er det laveste dyr, man anvender. Og man tager altså hundmus af en bestemt type, og så sætter man 25 mikroliter opløsning på bagsiden af øret her på musen, og det gør man på 3 på hinanden følgende dage, og efter når vi kommer til dag 5, så sprøjter man radiotymidin ind i halevingen. Thymidin er en af de 4 baser, der indgår i vores arvemasse, vores DNA. Og når det så er gået 5 timer, så skærer man den her lymfeknude ud, og så ser man efter, hvor meget thymidin er der indbygget i
de her lymfeknudeceller. Fordi hvis det er sådan, at immunsystemet er aktiveret, så giver det jo sig til at proliferere og formere sig dernede i lymfeknuden. Så det vil sige, at hvis man har en tredobling derovre, så kigger man på tredoblingen, og hvis man har flere punkter, så ekstrapolerer man den koncentration, der kører på tredoblingen. Og vi kan se her, det var den gamle mærkningsregler for hudallergi. Og der kan man se, at hvis man har en koncentration på 0,1 eller derunder, og den giver anledning til en tredobling, ja, så er den ekstremt allergifremkaldende. Og det her, det passer enormt godt med mennesker. Svagt, altså hvis det er mere end 10% til 100%, for at den skal give en tredobling, så er det kun et meget svagt allergi. Den har den fordel, at den kan bruge forskellige koncentrationer, så det vil sige, at mærkningen kan følge koncentrationen, så vi kan lave koncentrationsvirkninger. Det er noget, vi elsker inden for toksikologien. Så kommer det næste her, det er, hvor går vi hen ad i fremtiden? Og det er helt klart, at dyreforsøg er ikke ind i den vestlige kultur af en eller anden årsag. Vi har det her replacement, reduction and refinement. Det er de tre R. Så det politiske krav til toksikologien er, vi skal fortrænge det, hvor vi kan, vi skal reducere det, hvor vi kan, og vi skal raffinere vores dyreeksperimenter. Og så skal man jo se, om man kan prøve at lave noget i reagensglas. Lavmolekylære stoffer, de penetrerer ikke intakt hud, hvis de er under hvis de er over 500-1000 Dalton, der har en molekylvægt, det er over 500-1000. Når de kommer ind i organismen, så er det kravet, at de kan reagere med proteiner. Det hedder, at de er en haptin. Men det kan godt være, at det ikke er selve stoffet, der reagerer, fordi stofferne metaboliseres også i huden, de omdannes også i huden, og så kan det jo være en reaktiv metabolit, der har reageret med proteinerne. Vi har også præhaptener, det er oxidationsprodukter. Hvis vi tænker sådan noget som lanolin, altså forult, så er noget af det, der kan ske med det her, det er, at det kan blive oxideret, når det bliver gammelt. Og ren forult er ikke meget svagt allergifremkaldende, hvis det overhovedet er. Men oxidationsprodukterne kan være det. Så en af de test, man har for at lave et reagensglasforsøg, det er, at man ser på, kan stoffet reagere med proteiner. Så skal stoffet jo optages i en antigenpræsenterende celle, en langerhalscelle. Men det er jo ikke nok med, at den skal optages i en. Vi skulle også gerne have et faresignal. Så de keratinocytter, vi har liggende derude, de skulle gerne udsende faresignaler, og langerhalscellen skulle gerne også udsende signalproteiner, signalpeptider, og så opregulerer de på ydersiden andre proteiner. Og det er nødvendigt for, at de her kan aktivere T-cellerne nede i den lokale lymfeknude. Så de systemer, man kigger på, det er, kan det reagere, kan det opregulere, kan det give anledning til signalstoffer fra keratinocytterne, og kan de opregulere, man kalder det, de kostimulatoriske proteiner på antigenpræsenterende celler. Og her har vi sådan et oversigtsbillede af, hvad er det for nogle test, man kan forvente, vil komme til at spille en rolle. Den simpleste, det var jo, at vi havde en direkte reaktion mellem et protein, og man behøver ikke at tage et langt protein, man kan tage et kort protein, og det kalder man et peptid. Og så kan man have en reaktion mellem peptidet og stoffet, og så kan man måle på med hjælp af forskellige apparaturer, om der er foregået en reaktion mellem de forskellige, mellem de to, mellem stoffet og det her markørprotein, kan man kalde det. Så har vi keratinocytterne. De har inde i sig noget, der hedder NRF2-KEAP1, og de er bundet sammen med en SH-gruppe.
Og den her SH-gruppe er i virkeligheden beregnet på at måle, om vi har et passende oxidationspotentiale inde i cellerne. Og vi har noget, der hedder ROS, Reactive Oxygen Species. Og de reagerer gerne med sådan nogle ting her, og hvis det sker, så bliver NRF2 frigjort. Det transporteres til cellekernen, og inde i cellekernen, der sørger den for, at den aktiverer noget, der hedder antioxidant response element. Fordi hvis vi har ROS, så skal vi reaktiv oxygen, skal vi skynde os at have vores antioxidanter til at bekæmpe ROS'en. Men man har så i de her celler inkorporeret, at længere nede af den her DNA-streng, der har man inkorporeret, at hvis den her transkriberes og den her transkriberes, så vil de aktivere noget, man har kaldet et markør, en luciferase, som man kan måle med fluorescens her, om det her system fungerer. Så i det her system, der gør man altså brug af danger signal. Så har vi to cellesystemer herovre. Det er faktisk næsten det samme. Det er bare to forskellige cellelinjer. Myeloid, dendritic celler, myeloid, det er jo blodmarv og dendritic celler, og det er en speciel type celler, man har. Og hvis man sætter det sammen med stoffet, og det opregulerer de her proteiner på ydersiden, som vi kalder de kostimulatoriske molekyler, så kan man se, om de er opreguleret, og hvis de er opreguleret, så har man aktiveret selve den antigenpræsenterende celle. Det samme gælder herovre. Hudirritation, der har man nogle tredimensionale keratinocytlag, og så ser man efter, om de her keratinocytter bliver slået ihjel, fordi hudirritation var jo en toksisk reaktion. Det er formentlig nogle af de test, som vil blive brugt i fremtiden, og som er under validering, hvis de ikke er valideret endnu. Så skal vi lige igennem to ting. Jamen, når vi nu har noget for huden, så kan vi jo ligesom måle, har vi noget, arbejder vi ordentligt med vores ting, og så kan vi stribe det af huden og måle, hvor meget der kommer på tapen, eller vi kan det vaske det af med en vatpind, eller vi kan skylle det af, så kan man også måle, hvor meget der kommer på huden, så man kan se, om arbejdsforholdene er i orden. En anden, vi vil også gerne vide noget om, passerer de her stoffer ind igennem huden. Og det, man typisk gør, det er, at man har sådan et vitrosystem, hvor man lægger huden. Man skaffer sig noget hud fra en kirurgisk afdeling, eller man bruger griseørehud, fordi gris og mennesker, de minder rigtig meget om hinanden. Og så lægger man huden ind, presser den ned og putter det, man skal have testet ned i den her, så putter man væske her ned, og så udtager man prøver fra den her beholder. Og her kan I se, hvordan det strømmer ned i beholderen, og I kan se, det er procent af det, man har lagt ovenpå. Og så kan I se, at menneskehuden her, den har meget lavere penetrering end rotter og mus. Og hvorfor nu det? Jo, fordi mennesker har 20 lag stratum corneum, og det vil sige, at de skal passere igennem et rigtig, rigtig tykt lag, hvorimod mus og rotter har få lag stratum corneum, fordi de har jo en pels til at beskytte deres hud. Ja, det var det, jeg ville fortælle om hudtoksikologi og introduktion til hudtoksikologi. Og selvfølgelig er jeg ikke dermatolog, men her har vi altså hele hudtoksikologien på godt og vel 3 kvarter.